klamme perker, mand. Kan jeg ikke se, jeg blink på? Få lige fixerbilen, bror. Fucking åndssvagt. Få lige fixerbilen. Den er totalt skadet, jo. Vil du være sød og åbne det der fucking hospital? Nej, eller? vi er lige en mand derinde. Du må lige vente. Det vil jeg da fucking skide på. Jeg skal sgu da også fucking behandles. Er du ligeglad med et andet menneskeliv, eller hvad? Din lille fede retard, mand. Ja, du må lige vente 2 sekunder. Er din mor fucking luder? Du ved godt, det er din Kom nu pligt videre i at have dit liv, styr på borgerne, ikke? Hallo, mand. Jeg er ved at fucking krasse. Jeg Og har hvis da han- fucking det der fucking hospital. Hjælp mig. Hospital, mand. Der er din fucking kort, det, mand. Jeg har da helvedes til, mand. Hallo, Jeg er ude af tilstand, siger til dig, mand. Hallo, Din ikke smarte, fucking ikke? pakker, mand. Ikke med dig smarte. Ja, mand, han er Åben. fucking Altså, ude af er du helt tilstand, væk, mand. eller hvad? Jeg er ude af tilstand. Fuldstændig ude af tilstand, mand. Tog chancen og ringede efter hans skulder. Må jeg lige spørge jer 2 paddelhatter om noget? Hvad siger du? Det er ikke mig, der har lavet det fucking røveri, mand. Det ved jeg ikke noget om. Altså, vi ved bare, at vi er efter dig. Jeg vidste ikke engang, at du var en del af et røveri. Jeg troede bare, at du var Det var flygtet jeg fra politiet. Nå, okay, så du er en del af det røveri? Okay. For fuck's sake, så Damn. lidt dum efter. Så jeg ikke har begået røveriet. Jeg har siddet har i stadigvæk køretøjet. siddet i Prøv samme at lytte køretøj med en efter. anden. For fuck's sake, jeg har siddet i en bil. Jeg har ikke været Hvad med til hedder han? røveriet. Hvad hedder han? Ikke andet end tude, fordi hun kommer ikke til at redde dig i en anden meget sur tingest. Okay. Tingest, jeg er faktisk en menneske. Det skal du også vide som politibetjent. Kan vi falde ned engang? Hvad vil du gøre? Sæt mig under i fucking 24 timer igen. Okay, mester, prøv at høre her. Nu skal du fucking lukke øjet, luk! Nu skal du fucking med det her, mand! Nogen, der har popcorn. Godt så. Ja, det er godt. Ja, det er godt. mand. Kan du godt høre, Luk ikke, hvad man gider røret, og høre så på kan du det? få lov til at stå der. Nå, vi smutter, drenge. Han får lov til at stå Det er der. fint. Noget nu? Kan du noget nu? Kan du noget nu, var? Kan du noget nu, mand? Ja, det må du slet ikke, det der. Usain Bolt, det her, mand. Du må Usain slet Bolt. ikke, det der. Hvor Kan du ikke skal se, jeg er hen, sort eller hvad, mand? Jeg er hvor skal fucking hen, hurtig. immigranter? Op var immigrants. Så. Ved du hvad? Okay, pause, held. Så er vi kraftedeme. Gud, er dit ben, For mand. helvede, Okay. din bums. Hvor skal du hen, din kopper, For idiot, helvede. mand? Hvor skal du hen, din Så tager kopper, den idiot? kraftedeme. Så tager den kraftedeme, mand. Så kom. Hvor skal du hen, din kopper, mand. idiot, mand? Så kom, mand. Så kom. De Det går fucking fint, boss, lille der. svin. Jeg har aldrig tabt, mand. I har aldrig, og jeg er Du ubesejret. taber kraftedeme nu, mand. Ja, den her. Nu taber du kraftedeme. Oh shit. Du var lige... Du var lige kommet... Jeg tabte du kraftedeme, mand. Jeg tabte du fandme. Jamen gutter, jeg har tænkt på noget, nemlig at ansøge på den der politiskole, ikke? Fordi jeg kan jo godt det der med knibbel og sådan noget. Det der pistol, det bruger jeg ikke rigtig her i en voksenklub. Vi bruger mest de der nunchucks. Nej. Nej, Jeg er det er straffet til startet, at så må vi spille godt. sådan en, der er blevet spillet paintball på. Det giver jeg slet ikke hørt på det der. Men nu skal du Hvorfor er høre. den her? Det var sådan set dig, der startede, ikke? Og så må vi godt. Ej, hold Hvad nu op. fanden laver de Der er nu? kraft af bokskamp, mand. Så er du i! Så er du i! Så kom det vidt! Nej. Så kom det vidt! Nej, jeg puttede forresten ikke håndjern på ham. Jeg har handling mester i Hvorfor gjorde du boksning, ikke det? mand! Hvad så, mand? Hvad så? Stop her. Stop. Stop! Stop. Stop. Stop, mand, bliver der sagt! Nå, Stop. Hallo. Hallo, Marker. Stop. hold mig, Stop. hold mig! Hold Jeg skal lige have en pause, Så er du ready på din Ja, bagage. nu tager vi en break op. Brain break. Prøv at høre det her. Prøv at høre det her. Så står man bare, prøv at tænke, hvis I bare står bokser med sådan 30 mænd i et omklædningsrum, ikke? Og så er det bare det her. Så er det bare det her, man hører. Prøv at vente. Og for helvede Står siger man i vi, omklædningsrum og bokser. Ja, vi har ikke råd til at lege halv. Okay. Okay. Har I kun én stjerne? Ja, vi er ikke kiddetter. Nå for helvede, det er da også altid de sjoveste, ikke alle de der rum, jeg fis. Ja, lige præcis. Det var sådan noget fis, de går rundt med sådan nogle nerfguns. Jeg tror slet ikke på, at der skulle i dem. Du kan jo teste en dag. for at skræmme. Ja, jeg skulle hen og sige hej til dem. Okay. Vi går lige ind og spørger, om jeg godt må De se står dem derinde, skide de i står skolen. derinde. Ja, de står derinde, tror jeg. Vi kigger lige ind ad vinduet en gang. Ja. For helvede, Han jeg skal vil godt ikke møde derind. dem, mand. Hvor han skal Jo, jeg vil sgu- godt han lige skal møde ikke dem. Skal jeg lige hjælpe dem? Nej. Okay. Hold lige Hallo. vand. Skal jeg Nej. Nej. Hallo, stop. Sorry, jeg sætter mig ind i bilen igen. Stop. Det var Godt, så bare ind i bilen sådan igen. noget. Ej, du skal lige hoppe ud af bilen hurtigt. Skal jeg det? Bare lige 2 sekunder. Hvad fanden skal jeg så lave, mand? Bare lige 2 sekunder. Bare stå ved den her. Bare, og så Jeg går prøv... ned til de Du andre. kommer tilbage lige om lidt. Jeg går ned til de andre. Fuck jer, kadetter. Ej, mand. ups. Åh, for helvede. Nej. Er det mine 2 bedste venner, der sidder herinde? Nej, det er fucking løgn. Jeg har skiftet hårfarve. Hallo, han prøver at slå mig ned, ham der. Jeg kan ikke se, hvem du snakker om. Nej, men lad mig nu komme ind for helvede. Du Jeg har kan ventet på jer hele simpelthen ikke dagen. komme ind i vores bil. Jeg har ventet hele dagen på jer.
var mine venner. bliver det grønt? Ved du hvad, skulle du bare hen? Jeg er fucking sød, spil smart eller hvad i fucking lysstræk her. Hvad fanden laver du? Jeg trækker. Hvad er du? Ja, så kommer der her, så kommer der her, jeg har aldrig... Pas ned. Nej, Pas ned. fuck, Pas ned. Hold op! Nu kan jeg heller ikke komme for helvede. Hallo, hvad nu ser ham af? Ja, sjov. Det er sgu for... Fuck dig! Fuck dig! Goddag, min ven. Altså, Carsten, er du okay igen? Jeg for helvede. Nu Hvordan er er- jeg klar. Kan I godt se, at jeg holder min hånd på sådan min luft? Hvordan har rygsøjlen det? Det ved jeg da ikke, mand. Nå, okay. En rigtig viking er sgu da ligeglad. Prøv at se min golfkølle, jeg har været ude i investere i sådan en. Den må jeg så ikke trække frem i gang. For fuck, kan jeg ikke gøre noget? Ved du hvad, så prøver jeg at ringe til alarmcentralen i går. Men de der klamme gnomer deroppe, de begynder at snakke. Alarmcentralen er ikke til at finde venner. Kan I huske, hvad det hedder? Så siger jeg, nej, jeg kender en, der hedder Cowboy Toast. Og så siger de, der er egentlig ikke politikorps, det er Cowboy Toast, det kan godt sige dig. Og så siger jeg, ved du hvad, du skal fucking ikke bestemme, ikke? Jeg ved, hvad Cowboy Toast er, det kan du ikke. Ikke? Og så var de sådan, jeg fik ikke engang deres navn, så jeg kan ikke engang smadre dem, mand. Nå. Og så har de bare fået en, ikke? Og så har jeg stillet mig ud foran sådan her. I kører ikke videre herfra, for I er færdige med mig. Hvad er Carsten? Ja. Er du egentlig fra den kolde side af Herning? Ved du hvad, den får jeg vise så tit, ikke? Og jeg giver bare ikke svaren, ikke? Men det er jeg sgu egentlig. Hop ud i den bil her, så skal jeg kraftigt vise, hvad mit ord det siger. Okay. Det siger ildglødende og kom! Det siger, nej, for helvede, mand! Hvor syg skallen, mand. Okay, rolig med den der lip, mand. Hvad tror jeg? Prøv at se her. For Okay. helvede! Nej. Så. Nej. Du bruger golfstangen, vi bruger knibbel. Kom så. Okay, fint. Skal komme det med... Hvor er du? Ej, det var en. Nå, så! Yes! I lort, mand! Jeg siger, Herning, du, Herning, Herning! Og så skal jeg lige informere om, at jeg har ingen måde at få jer op på. Nej. Det kan jeg simpelthen ikke klare. Hvad hopper han ud over? Ja, han er hoppet ud over. Hey. Der står. Kom nu op, for helvede. Jamen, hvad vil du gøre? Du fucking one-shottede mig lige i skallen. Løb. Carsten, løb. Jeg tager panikknap. Løb. Jo, hele kroppen kommer. Hele kroppen kommer nu. Jeg tager strøm. Nej, det gør det. Carsten, ikke gør det. Ja, vi siger noget. Bare roligt. We got you, man. Bare løb. Nej. Nej, det kan han simpelthen. Fuck, en luder, der står derinde i midten. Er der stripper, eller Det hvad? der ikke NG. Nej, det er umiddelbart. Skal de ind i samme celle? Nej, helst ikke. Ja, det Der er fandme stripper! Der er stripper nede i cellerne! 3, okay, det var lidt mange. 3 hvad? Politiansætning. Hold da kæft, hvad fanden skal der? Er det også Ej, lidt hvad sker der? er det også lidt tåget for dig? Nej, hvad tror du selv? Det er kun på dine øjne. Er du idiot, eller hvad? Okay. Jeg vidste ikke om Jeg det kun tænker, var... krop, det vil heller ikke se 80% af min skærm. Hvad sker der på der bis? Jeg vidste ikke om det Det er var... lort. Jeg vidste ikke om det kun var i Sandy. Du kørte Nå, så er det kun din vige shaders, der ikke virker, eller hvad? Er du dum, eller hvad? Alright. Go. Jeg ved, du har en ekstra ny kromosom. Hold kæft, de er meget lort, mand. Hvad fuck er det, der smider alt det her lort her? Må jeg lige spørge, hvis vi to kører sammen, så du kører, bestemmer du så over mig? Ja. Det må Det er fandme en god joke, det der. Nå, er vi klar? Jeg ved, du napper mit Jamen, det finder sort jo. Immigrant. Var det dem, du sagde, der skulle skydes? Ej, ikke Frank, han er sød nok egentlig. Du vil heller ikke være immigrant, der hedder Frank. Nu holder Hvad mener du? Du stopper galskab. Det er tyrkisk. Det er tyrkisk. Nå, tyrkisk. Jeg har aldrig hørt en fra Tyrkiet, der hedder Frank. Nej, men nu gør du. Er der en, der kan... Nej, fordi du er ikke ægte. Lægen. Nu bliver det rigtig tæt. Tæt hul. Jo strammere, jo bedre.